Velkommen på værkstedet. Jeg står med en ultimatum deadline her, med en IBI-pibe på, og ham den lidt kredsende kunde, der har den her, det er Mathias, kan jeg godt afsløre. Han har skudt, hvad Mathias, 3.000? Ja, 3.200 skud med den her. Og nu er han skide bange for, at den skal være skudt ud til VM. Så han har fået en ny hjem, som vi lige skifter til. Den er ikke færdig endnu, og han er hysterisk. Men tænk mig, nu kan vi lige så godt lige skyde en video af, hvordan vi gør det her, for det er piv nemt. Ikke kun på ultimatum, men i det hele taget med de her IBI-piber. Konceptet er, nu kan jeg lige tage sådan en carbon-pibe her, at man har en almindelig pibe med et almindeligt gevind, der passer i ens låsestol. Det kan være Tika, Remington, Ultimatum, Savage, hvad ved jeg. Så har man den her omløber på, der ligesom dobler som et vekselpipesystem. Sindssygt nemt at arbejde med. Sidder godt, du får altid trukket gængerne ordentligt op osv. Og så er det nemt at skifte. Det vil jeg egentlig lige vise. Mathias' gamle her skal vi lige have fri. Man kan få alt muligt specialværktøj til det her. Og vi har også en hel del på værkstedet og sådan noget, som vi bruger, når vi gør det. Men jeg kunne godt tænke mig egentlig at vise, hvor simpelt det kan gøres. Fordi så er det faktisk kun et værktøj, man skal ud og købe. Hvis nu vi brugte den her, så havde vi sat den op her, og så passer den ind i knasterne, i låsstolen, sådan der, og så kunne vi spænde den der. Det havde været super nemt, men det kan faktisk gøres mere simpelt end det, og hvis man skal gøre det derhjemme, så er der ikke så mange, der har lyst til at bruge en hel masse penge på specialværktøj. Vi har Rainen siddende på stadigvæk. Ultimatum har den her super fede rekylknast lavet ud i et med låsestolen. Sådan burde alle rifler være lavet. Og det giver et godt sted at ligesom spænde på den. Så vi tager den gode gamle skruesvinge her. Jeg skal prøve at se, om jeg kan undgå at rise Mathias' låsestol her. Så bliver han garanteret skide hysterisk. Sådan der. Læg mærke til, at vi har hans aftræk på stadigvæk også. Behøver ikke at være så fancy. Sådan. Spænder den godt til, uden at overdrive alt for meget. Og så kommer vi til det der specialværktøj. Der er to typer. Man kan få sådan en her. Det fede ved den her, det er, at den passer til de store, som der sidder på Ultimatum. Den passer til de små her, som sidder på Tigerne. Super fedt værktøj. Man kan også få sådan en her, der ser sådan lidt anderledes fancy ud. De kan det samme. Så bruger vi lige den her. Sætter den ned over her. I den her, der hedder en barrel nut, der passer den ned i hakkerne på omløberen. Og så er det sådan set bare at løsne den. Og det passer med sådan en almindelig skraldenøgle her. Sådan. Så er den faktisk fri. Så simpelt kan det gøres. Løsner vi lige en gang her. Ups. Så. Ja. Er det rust, der er her, Mathias? Det kunne jeg ikke forestille mig. Det skal siges, at IBI-piberne er rustfri. Men det er det andet ikke, selvom det er overfladekål. Det er jo meget krakilsk, så er det nok fedt, men jeg holder mig til rusten. Der er lidt snadder her. Jeg tager lige en klud. Det var den helt store. Jeg tør lige det her af. Bare for at være sikker. Det der er væsentligt her, det er, når vi må installere den nye pipe, så må der ikke sidde et eller andet fremmed læme her. Og så får vi et skævt pres på, så det skal man lige være obs på. Men den ser fint ud, den her. Så piller vi barrelnutten af. De her købes løst. Så man behøver ikke købe en ny med hver pibe, når man hævder at have skudt den ud. Umanerligt lang gevind, der er på dem her.
Sådan. Tjekker lige facingen på den her også. Ser fint ud. Så kører vi den på den nye pipe. Mens vi står og skruer her, kan jeg sige, de findes jo et hav af stigninger og udformninger og hvad ved jeg. Det her, det er carbonpipen. Den passer på en Tigger. Jeg mener, det er faktisk... Er det ikke sådan en, vi skulle montere på en Tigger her senere? Jo. Den tror jeg, vi laver en separat video på. Så er det sådan set bare at skrue den i her, indtil man sådan har den nogenlunde inde, hvor man tror, den skal være. Og nu kommer det tricky. Man kan jo få det, der hedder go- og no-go-døren. Folk elsker værktøj. Det er også super fedt, specielt for dem, der sælger det. Men det er ikke nødvendigt. Og nu vil jeg gerne lave den sådan en lille smule basic i forhold til det, man gerne vil. Man kan faktisk bare bruge sit hylster til at bestemme, hvor dybt pipen skal sidde i. Og det fede ved at bruge sit hylster, det er, at du kan lave en headspace-afstand, der er ultra tight. Det vil sige, at dit hylster det strækker sig ikke. En go- og no-go-døren, der er der en tolerance. Typisk alt efter kaliber, 1-3 tiendedele. Her der kan vi egentlig lave den helt ultra, ultra tight, så den bare passer til det hylster. Det man ikke må gøre, det er, at man må ikke bruge det et hylster med et projektil i, eller en hel patron. For det første kan den gå af, for det andet, så kan der ske det, at hvis projektilet ikke er sat dybt nok, så kan det sidde i throaten. Man kan også komme til at udvide selve hylsterhalsen, så den klemmer en lille smule. Så derfor altid et hylster. Nu er det her uafskudt nyt hylster, som Mathias skal bruge, og det smider vi bare i, og så lukker vi på det med minimum af tolerance. Plopper det i her, lukker bundstykket, ups, sådan, og så kører vi bare pipen op til, indtil vi kan mærke, at der er kontakt. Man kan godt her, nu kan jeg mærke, at der er kontakt her, man kan godt pille udtrækkerne ud, så kan man slet ikke mærke det, men det her, det er faktisk fint. Så vil jeg give den lidt relief, for det skal ikke være sådan, at hvis der er et hylster, der lige er lidt bulet eller et eller andet, at den så ikke kan lukke på den. Men der kan man selv bestemme, hvor tight ens headspace den skal være. Så jeg vil lige give den sådan et nøk her. Ups, sådan der. Og så spænder vi barrelnotten op til her. Sådan. Nu er den sådan finger tight. Nu kommer det næste, hvor nu er der nogen, der vil sige, momentnøgle. Elsker den måde, ultimatum selv beskriver det på. Tæt nok. Sådan lidt jysk håndværkermoment. Hvad var det, der formulering var på hjemmesiden? Mathias, kan du huske det? Nej, jeg kan ikke huske det helt i hovedet. Bottom line fra deres side. Vender den lige om her, så der også er plads til bundstykke hovedet. Det var tæt nok, uden at volde den. Og det er sådan meget i tråd med, hvordan jeg godt kan lide at formulere tingene. Man behøver altså ikke gøre det hele til en videnskab. Det her, det er altså temmelig, temmelig simpelt. Sådan. Sådan. Nu er det jo for Mathias' forfængeligheds skyld, at jeg lige lægger et visitkort i klemmen imellem her, sådan at vi ikke ridser noget. Sådan der. Yes. Sætter vi vores nøgle på her igen. Piller den lige af. Gør det lidt nemmere. Prøv at lade være med at ridse. Sådan. Og jysk håndværker moment. Det burde gøre det. Sådan der. Så simpelt kan det gøres. Piller vi lige hylstet ud igen. Sådan. Hvis man så køber noget fabriksammunition, hvor man måske lige har været lige nær nok med tolerancerne, så er det sådan set bare at gøre det samme. Lige give den et nøk ud igen, eller køre den helt i. Man kan også vælge at tage det, der hedder en go-døren, altså en headspace go-døren, sætte den i, køre pipen helt i bund til den, og så spænde barrelnotten. Det er selvfølgelig simplere, hvis man har den. Nu synes jeg bare, at jeg vil prøve at vise, hvordan man med minimum af værktøj kunne gøre det her. Tak fordi du kiggede med.